Rødt på gaden, hvor lysene blinker. Padajer danser, mens natten linker. Hende kalder med sin varme strand. Med denne her udsigt hen over Mekong River, der er jeg taget i dag til Wat Samarataram. Det ligger meget svært at udtale. Det ligger 1,5 times kørsel fra Bangkok af, og jeg ved, for jeg har været her før, for 6 år siden helt præcis. Om søndagen, der skal man tage herud, hvis man vil have en helt stor oplevelse det her sted her. De har herinde et kæmpe stort marked hver søndag, og nu er det ikke søndag i dag, så er der stille og roligt. Der er ikke så mange mennesker i dag, så i dag kan jeg vise jer rigtig meget flotte templer, og jeg skal give jer det indenfra. Velkommen til. Vi er så begyndt at gå herinde af, hvor vi som det første støder på denne her store firehovedede Buddha, og den er meget velbesøgt om søndagen, ved jeg. Flot det er det i hvert fald. Hvor høj den er, det er et godt spørgsmål. Og du har jo så Mekong River her i baggrunden hernede, som er meget, meget lang. Men som sagt, hvis du har en ordentlig oplevelse, så tag herud en enkelt hverdag og lad være med at komme om søndagen. Sidst jeg var her, det var en søndag, og det var et mareridt for at være ærlig. Der var fuldt af mennesker, og du kunne næsten ikke lave noget herude som helst. Kinesisk Buddha i baggrunden. Det her, det er jo kun et lille område af selve stedet. Skyde på, der er vel samlet arealmæssigt en 4-6 fodboldbaner rundt omkring, hvor det hele er lagt på. Nu er vi lige skulle gå og kigge på den her drage med vandfaldet. De forstår virkelig at udsmykke ting hernede. Så der tænker, der er en speciel måde. Men man kan jo ikke andet end beundre det jo. Og igen, de har jo de her små steder, hvor man kan gå ind og tage en lille bøn. Ofre lidt mønt til de forskellige buddhaer og hvad det nu ellers er, de gør. Og så den her store kinesiske buddha-pige, man så står her. Og der står hun altså også sidst, da jeg var her for 6 år siden. Sidst jeg var her, som sagt, der fik jeg ikke lavet noget video. Jeg var ikke startet på YouTube dengang. Og fruen har aldrig været her før, så nu overraskede jeg hende, og så tog vi herude i dag. Og hun så det første, da vi landede herude, og hun er vildt benovet. Aldrig været her før. Men der er masser at se. Vi er slet ikke engang halvvejs endnu jo. Will you buy lottery? Good luck. Oh. Yes, yes. Ja. Så er der som sagt altid varmt hernede, så der er også altid et sted, man kan få en kold forfriskning. 25 baht. 5 kroner.
danske penge. Du får lidt at spise. Heller ikke så dyrt herude. 50 og 60 baht. 10 og 12 kroner for en gang måltid. Mad. Ja, man kan jo som godt se, at det er ikke søndag i dag, så der er til at komme rundt her. En lille grotte, hvor man også kan sidde og tilbede. Og selvfølgelig også noget for børnene. Et lille legeland i baggrunden. Så kan du købe lidt forskellige statuer med hjem, hvis du har lyst til det. Og her, den store lyserøde liggende elefant. Det er et af de mest besøgte steder her ved Flokkes. Vi ser mange. Nu er der som sagt ikke så mange, men alligevel er der lidt flere mennesker, end der plejer at være på en hverdag. Men flot, det er det i hvert fald. Han ligger, eller hun ligger, jeg tror det er en han. Kigger ud over Mekong River. Som sagt, direkte ned til Mekong River. Ej, de er ikke levende, men de ser meget ægte ud. Det er helt ret i. Så ligger der den her store platform ude midt i river. På bagsiden af den store liggende elefant. Som jeg sagde tidligere, så om søndagen, så er der et kæmpe marked her. Nu er det hverdag, og vi vil gå ind og se, om vi kan finde noget at spise henne. Der er i hvert fald til at komme til i dag. Og som sagt, masser af souvenirs her. Og det er jo slet ikke priser som i Pattaya og hvorhen, hvor du ellers kommer hen. Her er det til at betale. Du kan få dig en kokosnød, som du giver 70-80 baht på stranden i Pattaya. Her det koster 10 baht. Så som sagt, ikke så dyrt her. En stor pose fiskesfær. Det kan du simpelthen også få. 100 baht for en stor en. 10 kroner. Nu vil vi se, om vi kan finde noget mad. Masser af frugt, som man så kan købe og tage med sig på sin lille biltur, hvor man nu kører hen ad. Friske rejer. Bøllehat, 50 baht, 10 kroner. Det kan også noget. Og havde det været om søndagen, så ville du kunne gå her for bare mennesker. Ingen stor myretur. I dag er der til at være her, som sagt. Og det er hyggeligt.
Nej, jeg vil ikke have noget af den der. Jeg køber en plante med hjem. 10 baht. Det er 2 kroner danske. Lidt grøntsager, det kan vi altid bruge jo. En lille kobra. Jeg ligger og passer på templet der. Men der er jo statuer og alt hernede, skulle jeg næsten sige. Altså, det er jo svært at få det hele med. Lidt sødt til tanden derovre. Det er chips. Den lægger vejen. Igen planter. Små kaktusser, store kaktusser. Sjove planter. 50 baht. En pose lime. 20 baht. 4 kroner. Det tror jeg gerne, hun vil have. Ja. Så tror jeg lige, at gå ind og kigger på det her lille frugtmarked mindst. Det kan der også noget. Og dem her, de er rigtig gode. 70 baht for en pose. Der er nok et par kilo ude jo. Et stykke pose chili. 4 kroner, 20 baht. Og så det her. De lokale grøntsager, som man som sagt bruger til dagens madlavning nu om dagen hernede. Vindruer, 10 kroner. Chai. Sådan en far gerne her. Tør chilier, 50 baht. Pose hvidløg. De har brugt til næsten al mad hernede næsten, udover chilien også. T-shirts, 100 baht, 20 kroner. Det var lige før man skulle købe sig en med hjem. Her er en oversigt over de forskellige buddhaer og templer, du kan opleve i det her sted. Wat Samarataanaram, cirka 1,5 times kørsel fra Bangkok af. En jeg ikke har nået at vise, kan vi lige tage med inden vi slutter her. Han sidder herovre, og det er noget af det første du ser, når du kommer ind af indkørslen, som ligger hernede. Så ser vi ham her, når vi kommer ind med det samme. Og med det her smukke udsyn fra Wat Samarataanaram, som det nu også kaldes, så vi kører hjem på land. Og jeg vil sige tak for denne her gang. Husk at like og subscribe. Så ses vi igen en anden dag. Hej.
danser, mens natten vinker. Hua, hende kalder med sin varme strand. En verden af eventyr i hans hånd.